Du må gerne fortsætte med at sige noget, når vi nu skyder. Ja, men nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige. Prøv at fortælle lidt om indretningen i det her fantastiske ja, rum. Ja, altså den her grisestal og hestestal, du står i, det er jo, huset er 270 år gammelt. Jeg købte det for 12.500 kroner her i 1957. Og der var der 65 kvadratmeter stort, og så er jeg gået og slået søm i igennem årene. Og nu er jeg oppe på 275 kvadratmeter med det hele. Og det er alt, hvad du sådan kigger på, det er hjemmelavet det hele. Jeg har slået hver eneste søm i selv. Og nu er det jo så, da jeg sidste gav 12.500, det var jo helt fint. Men nu er det jo så noget mere værd, jo, det er klart. Og hvad skal man have? Man skal have en vinterhave. Og en pejsestue, og jeg ved ikke hvad. Så det er blevet helt sjovt. Når folk kommer her første gang, så siger de, det her, det er ikke et typehus. Og så nikker jeg og siger, det har de ret i, for det er ikke et typehus. Det er noget specielt. Nogen siger, at huset er lige så skørt som ham, der har lavet det. Jeg ved ikke, om det sådan siger et eller andet om situationen. Det lyder meget rimeligt. Ja, det. Og så vil jeg læse science fiction og alt det der også. Nej, så er der en grund til det, ikke også? Men det blev en sjov kasse. Og min knægt, han blev uddannet... og nu kan Bjarne ikke finde hende igen, jo. Min knægt, han blev uddannet tømmer. Og før han blev tømmer, der synes han, det var alle tider, det han gik og lavede. Så pludselig fik han at vide, hvordan man skulle lave huse. Og så kom man og sagde, ved du hvad, hvad er det du har lavet der, hvad er det du har lavet der, der? Det hænger godt sammen endnu. Det er så. Sådan. Så det er en speciel kasse, den her. Det vil I have en øl mere, hvad der jeg har? Vi må prøve at dykke, Bjarne. Siden du møder og sådan. Hvad siger du? Ja. Siden du møder og sådan. Så tager to mere øl op derovre. Ja, ja. Godt. Den herre, der lige kom ind af døren, har lige haft lidt af et mediegennembrud. Ja, jeg så ham i fjernsynet, Claus. Kendt som Danmarks mest berejste mand. Ja. Hvordan føles det at være blevet berømt, Bjarne? Berømt? Ja, der er jeg ikke specielt berømt. Jeg... Nå. Måske en lille smule kendt, men det er så... Berømtet, ja. Nå. Jamen, hvordan føles det at være en lille smule kendt? Kom nu. Jamen, det er ganske overvældende. Det er helt utroligt. Der er så mange, der har skrevet til mig. Så det er ganske fantastisk. Vi vil så ikke gerne i virkeligheden have været sindssygt meget kendt. Nej. Nå. Det vil ikke rydde mig. Nå, jeg stod ude ved... jeg havde min bil til... Jeg skulle ud og have den smurt og gjort ved. Og så sætter jeg mig ind og får en kop kaffe. Og hvem soner frem på skærmen? Bjarne. Ja, ja. Og jeg havde godt nok læst, hvor du skrev til mig, jamen prøv lige at se, der er altså en TV-udsendelse. Ja. Og den her, jeg er da lykkelig, jeg har det jo med at glemme det. Jeg kan ikke holde på noget som helst af noget, jeg skal huske. Og så tilfældigt, ude ved Nørreby, Vestergaard hedder det nu, der står jeg og kigger på fjernsynet, og så kommer der en interview med Bjarne. Ja, der har jeg jo den fordel, at jeg ikke har noget fjernsyn, så jeg risikerer ikke at komme ud for den slags. Nej, det er det. Sådan. Arne, det var meget gækket. Så får jeg ind, for det var en af mekanikerne, der sagde, gå ind og sæt dig og kig fjernsynet, så skal jeg nok lave din bil, ikke også? Og så kom han ind lige lidt efter og gav mig nøglen, så det var godt, du sagde, at jeg gik ind på det. Min kammerat, der sidder på